Jeg skal lige besøge min ven, Mohammed. Bare tag det med på filmen. Jeg tror, de har fået fri. Hej, Mohammed. Han sover. Mohammed. Jeg skubber ham ned. Væk med den her finger. Kom, jeg siger det. Er det bund? Sådan. Kom så. Løb. Okay. Ben. Hvad var der sket, Mohammed? For helvede. Hvad var der sket? Var det dem igen? Var det dem, der også? Var det også dem, der slog dig ned? Jeg er nødt til at gå med smerten. Ja. Hej, hallo. Ja, det vil være så slet det der. Den her bog, der er simpelthen så god. Ej, kan du ikke huske dengang en måned siden, der blev vi jagtet af sådan nogle bøsser, mand. Og nu kan vi bare sidde og læse. Ej, hvor lol. LOL! Det er vandet for lol, det der. Hvad var den timer? Stop mobning nu! Shut up, man. Shut up! Nej! Hvorfor jagter I os?